Ja, og velkommen til episode 4 af min modde Minecraft-serie. Jeg er på udkig efter en Mesa Biome, som jeg har fundet her. Eller på udkig og på udkig, jeg har jo ligesom fundet skidtet, ikke også? Men min plan er, at jeg skal have noget af det røde clay her. Jeg kan ikke engang vanemine det. Ej, hvor latterligt. Det kan jeg heller ikke. Nå, men fordi jeg har muligvis et projekt, jeg gerne vil i gang med, en tanke. Og der tænker jeg, at jeg skal bruge en masse rød clay, for det er den farve, jeg vil gå efter. Ja, og så håber jeg lidt på, at jeg kan få sat, hvad hedder det, min Hermitron pedestal og scoreboard op, så vi kan komme lidt i gang med det, fordi det er bare sådan en sjov sidemod, som man kan have i eventuelt mod Fresco og se, hvem der kan skaffe flest point inden for det af. Så mit hus, ja, det har jeg lidt svært med. Jeg har ikke fået bygget første etage på endnu. Det kan være, at det kommer, fordi at jeg har et lille segment her, jeg vil klippe ind, hvor jeg var med Fresco ude på et lille adventure. Jeg skulle ud og have køer. Ja, nu sagde jeg lidt, men nu har jeg sagt køer. Og spurgte han med, undervejs der hammer vi ind i en lille dungeon, som vi så tog og udforskede lidt, og det er så det klip, jeg gerne vil vise. Så. Men planen er lidt i den her episode, at imens I ser det videoklip, så skal være en helvedes masse rød clay. Og så når jeg vender tilbage, så håber jeg på, at jeg kan vise, hvad det er, min tanke den er. Men det er ikke sikkert endnu, fordi at der var alligevel en god bid optagelse, der lige skal koldes ned. Det skal jeg lige have fundet ud af, det der. Jeg skal have de to der. Jeg skal have de to, fordi det indgår i mit projekt. Dem skal jeg lige have fanget. Så jeg bliver nok lige nødt til at vende hjem. Ja, jeg kan jo sige, at jeg fandt denne her sådan på min tur. Så hvis vi lige siger B, så siger vi Mooncows Save. Fordi den ikke er Mooncows on. Og det er fordi jeg står inde i den. Så vi klikker den her. Og så tager vi lige og siger Gold Nuggets String. Og Lasso i guld. Og ja, jeg mangler Gold Nuggets. Sådan der. Bum. Og så lige tilbage her de to køer. Og så har vi dem her. Det var heroppe af. Deroppe er den ene. Hvem er dig? Der sker simpelthen så mange ting i den her modpack, man bliver totalt. Ja. Man siger, at man er ved noget, og så sker der noget andet lige pludselig. Så kommer der lige sådan køer i vejen her. Jeg er også på at kigge efter kyllinger. Crash? Minecraft, kom. Åh, det er godt. Dygtig. På kig efter kyllinger. Der skulle være specielle kyllinger, og nogle af dem kan man også kun finde. Men jeg har ikke fundet andet end roosters, så haner. Så ikke så godt. Men jeg smider det her videosegment på. Mig og Fresco der var på adventure. Og så må vi se, hvor meget tid der er tilbage bagefter, fordi jeg har ikke fået klippet det sammen endnu. Så jeg skal se, hvor meget jeg skal klippe væk, og hvor meget der er tilbage og sådan noget, så det er i hvert fald planen lige for nu, så jeg har kun én ting at sige. Enjoy! Den let still som slingshot. Boing! Ah! Sådan! Ja. Åh, lag! Lag? Ja, vi får nok mega meget rubberband, når vi går i gang med at udforske alt det her lige. Elastik-server. Yes, for the win. Hvor fanden blev du af?
Hvem det du er? Du er der. Åh, jeg kan se ikke Åh, det. ja. Det var der, Hey. det var der, det var der. Hej. Hola. Hola. Jeg kunne faktisk godt lige tænke mig en sampling for det her, men jeg har selvfølgelig heller ikke fået min øks med. Det har jeg. Jeg skal bare lige have en af de saplings her. Værsgo. Der er ingen sapling i. Jo. Der faldt en sapling på jorden. Damn, det er fordi, jeg har det her mærkelige noget med sortering. Jeg fik jo fat i sådan en af de der inventory cookies, der i sådan en chance box i går. Den nåede altså. Det fuck ass inventory fuldstændig op. Jeg ved ikke, man kan komme af med den igen. Okay. Nå, hvad er lige her lyser? Oh, forrest. Åh, oh, kommer jeg fedt bare om det her. Nå. Det er sgu ikke svømme. Åh, oh, perfekt! Jeg ramte sådan en lille pat, der kom over! Fuck, hvor nice! Fuck, det var godt det der, mand. Bare der er forest fire. Det er derfor det lækker. Åh, shit, man. I'm gonna save the forest. Fire extinguisher. Burn out to the rescue. Ja. Oh, yeah. Come on. Hvad fanden var det? Åh, shit. Shit, der er meget ild her. Jeg får en loot bag. Væk med det der. Potion of haste. En gemmelig. Ja, bare lad mig. Jeg skal nok. Jeg har styr på det, Fresco. Det er godt. Det er også det, jeg tænkte. Nå, ja. Hermit run go. Ja. Nej, allerede. Ja. Kom. Hvor fanden er du den? Bane mine. Og du står derovre. Wow. Wow. Jeg hørte bare plasket. village. Hua. Dwing. Ah, det var det tre. Og den der. Og et af stik server. Hey, vildt. Fuldstændig. Hvad fanden er du løbet med, Nå, du løb helt derovre, mand. On my way. Ja, der var lige... eventuelt noget, vi kan loot. Hvad har vi her? Jeg skal lige have hold i det her hopperi igen. Au. Jeg synes, det kan være, de trader eller andet vanvittigt. Ja, kul for emeralder. Forladt hus herhenne. Og sådan en miner jeg totalt ud i dag. Og for... Åh, gigalag! Ej, jeg crashed. Det er dungeon det her, er det ikke? Jo, der er dungeons under dem. Hvad har vi her? Sharpness on breaking and mending. Sharpness, decapitation on breaking 3. Den er jo faktisk bedre, tænker jeg. Og hvad har vi her? Uah, er det noget, vi gider at bekymre os mere om? Nå, jeg er tilbage igen. Jeg ved, at jeg lader mig, at ikke har lov til at flyve inde på serveren. nå! Er det min? Skal vi i dungeon eller hvad siger du? Ja, jeg er på vej ned. Nej, jeg skal med, jeg skal med. Ja, der er mørkt. Tænd. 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 Væk med alt det der lort der. Er du med? Kommer. Tralalalalala. Klart. Ulo. Åh, for satan, jeg skal lige have noget æder. Spawner. Ah. Det skulle være svært med. Zombie kamp. Ja. Jeg skal lige have en anden boots på her. Og den der. Åh, det er sådan en, der er sindssyg nogen der. Væk med ham. Jeg kigger gisten imens her, det er fint nok. Ja, vi er. Potion Swift. Ja. Åh, hvad retning gik du i? Den her vej. Du var væk. Ja. Ja, kom, dø. Tak. Og dig.
Det er skidt godt i der. Nej. Stone pickaxe. Away, woohoo! Ja, jeeha! Okay, lige med det her lort her. Torch eye. Nej, nej. Var det sten eller noget? Nej, det er bare det der, hvad det hedder, granit. Kan jeg ikke bruge til noget. Det der, væk med dig. Væk med dig, jeg har lavet proppe igen, mand. Jeg nu lige lægge dig ned og dø, tak. Kan du lige dø? Kan du lige dø med dig, nå? Wow! Lidt af Trouse, åh nej. Der er slags en speciel fanden, er det ham der eller noget? Oh. Nej, han er her endnu. Jeg kan ikke se noget. Det er heller ikke ham. Det tror jeg ikke. Lige skubber de der knogler ned sådan. Ja, videre. Fuck yeah, man! Yeah. Spider! Der! Ja. Så prøver vi igen. Leather boots! Intet spændende. Strength. Vi skal længere ned. Yes! Googly eyes på fuck, der er mange spawnere hernede, og det er da helt vildt! Fuldstændig. Det skal være trodsvær. Ja, tak. Det er det vilde. Det er det nye. Det er simpelthen det nye sort. Ja. Det nye sort is... Sort. Swat. Swat. Sort af gummi. Ja. Ja. Du tager den anden gang, men det er så i orden. Emmer leggings. Noget spændende, ikke? Jeg ved det ikke. Der er langt nede i hvert fald. Åh, det går ned af det der. Åh, nej, nej! Åh, jeg ramte vandet. Jeg nåede lige at skifte retning, mand. Ah, det er du trådt på. Nej, ikke at se her. Fuck, der er mange monster. Lys, lys, lys! Åh, fuck. Au, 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 au. Fuck. Fuck, mand. Nej, for helvede! Åh, oh, sæt, lys, lys, lys. Der er flere monster hernede, men de svømmer ned fra op. Ah! Kom nu! Fuck, der er mange, det de kommer op bagved, bagved, bagved. Ja, jeg står og står med min fisk. Ah! Kom væk! Nej, nej, væk! Nå, han der. Ah, han fortsætter. Han fortsætter op, han. Idiot. Sindssygt. Åh, oh, der kommer flere. Åh, han der. Nå, jamen så fik vi da lige hurtigt taget. Det level der også. Ah, mange fede ting, ja. Ja. Der er magt. Nej, kan du høre det? Nej. Hvad fanden er han for en? Han har hvide øjne, mand. Jeg var klar med ham der. Han kommer bare sneaky rundt om hjørnet, ham der. Ja, der kommer en til, der kommer en til. Jeg fik et level på mit svær. Nice. Jeg skal snart have noget at spise. Ja, gå tilbage, gå tilbage, gå tilbage. Hvordan kan man lige pludselig løbe så hurtigt? Det ved jeg ikke. Hvor er han der? Mærkt. Jeg synes, at der er mørkt her, mand. Hvad er det her for et sted? Det ser jo sindssygt ud, det gør. Mere der. Ja, du er helt, bare der ikke spawner Blaze lige pludselig, mand. Ej, det kunne egentlig være fedt nok, hvis det gjorde. Det gør der. Wow, hvor fanden kom han fra? Det var ikke de... Der er sgu da lys på alle spawneren, mand. Det kan da ikke passe. Har du været her? Ja, det har vi. Ja, det er jo der, vi kom fra, tror jeg. Der står lys over det hele, det er mig. Vainmine, ja. Nej, hvorfor virker Vainmine ikke på det, mand? Irriterende. Tror jeg godt, man kan få det til. Ja. Åh nej, de der poison fanden er der. Åh, hvor er det skidt.
ude i havet, mand. Så au, for helvede. Dø, dø! Dø, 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 dø! Dø, sgu da for helvede. Dø med kølle! Åh, jeg skal snart spise. Det er vigtigt, det! Fuck, der er mange, mand. Ej, det er et fedt sted, det her. Det ser rimelig godt ud. Ja. Wow. Hvor kom fanden? Han kom bare op og loftet af. Og der sidder en spawner der. Lys på. Hallo? Jeg skal bruge det her obsidian. Hvor fanden kom I fra? Vi kom derfra. Det var da ufattigt. Hvor fanden kommer du fra, din lille lort, mand? Oppefra. Hvor fanden? Jeg kan stikke for noget. Her. Lad os gå ind her. Hvad sker der her? Ja, lad os prøve den her røg. Oh, oh, oh. Og de er store, de steder her, mand. Ja. Det er jo vanvittigt. Fuldstændig, og vi har snydt. Ja, og den der. Og en ja, så det er ikke set halvdelen af, mand. Og jeg skal sidde igen. Åh, der er masser af kister hernede. Men der er fandme også mange monster. Åh, ja. Oh, nu kommer de også bagfra og hjælp. Frisko, frisko. Jamen, jeg kan ikke komme videre her, bro. Nej, der er kister, jeg ved det godt. Åh, oh, shit. Frisko. Døg! Døg! Med kølle! Døg du! For set, mand! Det kan bare der var også der ikke sådan en boss-ting eller et eller andet der. Ja, den er en fucking spawner, mand! Lys, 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 lys! Hvem fanden satte ild til mig nu? Blaze! Hva? Er der en blaze-spawner? Det ved jeg ikke, men der er i hvert fald en blaze her. Nice! Yes, han er død. Jeg ved ikke, hvor spawneren er. Der! Vi skal være flink med spawneren. Nej, vi skal lige have... vi skal dække det lava, der er. Jeg har ikke nogen blocks. Ingen blocks. Jeg skaffer nogen. Så bare prøv at se, om du kan skaffe nogen af de der blazemars der. Det kunne være rimelig godt at have. Jeg prøver. Du kan i hvert fald bruge 8 eller sådan noget for at lave de der fucking ender tanks der. Jeg har noget mere af det der blaze rush der, det vil jeg sgu opleve nogle flere. Hvor spawner de fra? Spawner de ind i den der? Ovenover. Jeg tror det er inde i den der obsidian block her, de spawner. Det er det sikkert, ja. Ja, den er der. Skal vi smadre den, eller? Nej, vi kan jo ikke få den igen, kan vi? Bliver til en blaze spawner, en broken blaze spawner. Kan man godt reparere den, så den stadig bliver til en spawner igen? Ja, så bruger du en dig jo. Jamen det kan vi godt, vi kan nok altid finde en igen, hvis det er. Men jeg skal bare lige have lidt mere af de der blaze frost der. Hvor mange har du? 6 7, jeg har lige nok de 8 nu. Væk med lortet. Arh, det er noget lige at spawne! Arh, sygt! Arh, slap af, mand! Det var smadret, det der. Ja. Det er ikke du, Lan, så tager jeg. Jeg gør det. Thank you.
Hey os. Han slår hårdt ham der, han fjerner fandme helt hjert hver gang. Fuck, man. Bræk mig igen. Oh. De dropper jern. Jo, de skulle da. Fedt. Nice. Ja, prøv lige at lade være med det der, ikke også? Shit, et hjerte. Jeg skal væk. Ja, du må godt fjerne dig, hvis du kun har et hjert. Jeg kan komme igennem alle de der lige rester, der ligger af dem. Ja. Der siger rare zombie spawn eller sådan noget. Har du sådan en boss derovre, eller hvad? Nej, det synes jeg lige, den sagde oppe i toppen. Skal vi fise det overfladen? Lad os gøre det. Jeg er bare lige med, hvor fanden vi kommer op. Skal lige det? Det tror jeg, vi gør her. Så ved du godt, man ikke kan sige Minecraft. Her. Hvor er du? Her. Fuck you. Du er ikke der. Hvor fanden er du, Fresco? Der er jeg lige ud. Åh, der. Der er du. Skal jeg gå og samle alle dit bræk op her på vejen? Det er sgu ikke mig, der har smidt det. Nej. Det er kun fordi, jeg ikke kan have mere på mig. Ja, så kom vi op i et level, så skal vi finde den næste trappe op nu. Her har vi heller ikke været endnu. Åh, shit, så løber han bare lige pludselig. What the fuck, man? Super. I Danmark hurtigt overblik over, hvor vi er henne. What the fuck? Gå tilbage igen. Venstre. Get the fuck away. Hvor er du? Bag ved de monster der. Ja. For helvede. Her kan man komme op. Ja, om du fandt den anden vej rundt, det går da. Ja. Nu skal jeg så lige forbi alle dem her. Løbe. Ja, jeg kommer op. Ja, lige nu du kommer op, så kommer du op til trappen her. Ud. Yes, lad os komme væk herfra. Get the fuck away. Ja, guds forladte sted, mand. Ja. Shit. Hvad sagde den? Og så er der bare blevet vainmined her, på fuld smadret. Ja, men jeg skulle jo ind! Ja. Godt, jamen jeg tager lige lidt at spise. Ja. Trænk vi da vist nok godt nok lige det. Står det snart. Nu svært er jeg også ved at gå i smadret. Mange læser godt meget, jeg kan fandme at få sat nogle flere modifiers på nu. Lækkert. Snart en til. Kan man gøre det auto ved at sætte den ind i sådan en killer Joe ind, tror du? Hvad? Ens svær fra Tinkers Construct. Vil den så stadigvæk få levels? Jeg er faktisk ikke lige klar over. Om man kan det. Det var ret fedt at prøve at finde ud af, om den kunne det. Ja. Ja, med den, dem og dem, dem og dem. Den. Den. Og den. Og den. Og så lige ned med dem der. Der skal jeg flik lige gå hen. Nej, det vil nok være dumt. Skal lige se. Nå, jeg skulle finde nogle køer. Ja. Jeg mangler sådan set bare at finde nogle grise, men jeg tror, at der er for tilbage til basen igen nu. Yes. Jeg skal bare tømme ryggen. Jeg har ikke plads til ret meget mere. Altså, det er minimalt. Skal jeg bare tømme alle de her lootbags, så selvom der kommer der godt? Jo. Jeg har kigget mig igennem sådan på vejen. Der er ikke rigtig noget, jeg yes. Hvad fanden er det her? Witch hat? What the fuck? Health boost. Og 6 torches. Hvad fanden kan man med en witch hat? Kan man tage den på? Ha! Hahaha. Ja, har du taget en witch hat på? Ja. Det går ikke engang op i en spids, den ligner bare som bagler. Så fuck, den er grim. Ja, vi beholder den på. Ja, så ved jeg, hvor du er. Eller hvem du er, eller... ja, eller noget. Ja, noget. Så skal jeg bare lige have min slime ting ned, og have min slime boots på.
Så har jeg sat mig klar til at tage en lang tur hjem. Joho. Nice. Change cube. Change cube. Okay, okay, okay. Den første. Den første. Hvad? Hvad? En fisk? Wow. Nu kommer der ikke noget i pludselig, vel? En fucking fisk. Nemo. Vil du skide dig, mand? Hold nu kæft, mand. Første fluid cow. Yeehaw. Og hvad er det? Kan vi mælke den? Mælk. Hvor fanden er min spand henad? Mad, den der. Mad. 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 Så den der første ko. Det vil sige, at hvis jeg kigger videre rundt omkring her, kan vi så finde nogle flere? Let's try it out. Bedrock. Fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck. Åh, heldigt. Åh, en chance cube mere. Lad os se, hvad der er i den. Der var den der. Okay. Ja. Så er der ikke noget nede i hovedet på os, vel? Og så er vi tilbage igen. Jeg håber, I har nyt vores lille adventure video her. Vi havde i hvert fald ton of fun. Det var ekstremt sjovt. Så der er gået lidt lidt tid siden jeg optog sidst. Jeg ved ikke, kan høre det på stemmen. Det var lidt snart i mellemtiden og sådan. Ja, det hører med. Jeg fik skaffet en masse materialer, mens I sad og kiggede på video. Skaffet noget Dark Oak og de røde clay. Røde Harden Clay. Jeg bygger mig. Prøve at bygge mig en lade. Den er måske lidt overdimensioneret, men jeg prøver. Hov. Sådan ser jeg nu herinde. Jeg skaffer lidt kyllinger. Jeg skaffer nogle får. Og jeg har en masse køer. Eller en masse, fordi at mens jeg gik lidt efter Dark Oak, der fandt jeg et tempel. Der døde jeg sgu, og mistede. Jeg har lige sat en Hermitron case med alle mine køer i. Og det sprang sgu i luften. Ups, så det var lige lidt videre. Men det er i hvert fald starten på det. Jeg tænker lidt, at imellem det røde der vil jeg sætte nogle oak planks eller noget af den stil. Måske birk. For at få det til at se lidt gammelt og slidt ud. Lidt af det her. Så det ligner træ, der er blevet malet. Og så måske. Jeg tænker lidt, at stilen der er sådan lidt old school, og så kommer lige pludselig sådan high tech der. Som man også hører. Hedder. man har også der ikke tag på. Jeg hader tag. Simpelthen. Jeg har også lave nogle slaps her til at lave tag der. Hvad fanden var det, jeg ville sige? Jo, men man kan nemlig lave en garagedør. Og det tænker jeg, at jeg vil prøve at smide i her. Vi kan lige prøve at lave en. Vi prøver sgu lige. Vi tager dem der. Fordi det skulle også være rimelig simpelt. Umiddelbart. Sådan der. Genialt, mand. Kan vi vælge mig det? Nej, vi kan ikke. Hvorfor skal jeg bruge en økse? Er det, vi skal? Det er fint. Ja, det vi skal. Ew. Fedt, mand. Lad os lave flere af dem. Jeg er fuldstændig fyldt op i inventoryen. Super irriterende, mand. Tak. Og ja, man. Jeg vil lave 16. Bare lidt ordentligt her. Lad os lige prøve. Jamen lige prøve, fordi jeg kunne godt tænke mig at få den bredere og
højre den dør her, nemlig. Så hvis jeg nu... Kom, stop, tak. Fjerner den ud her. Åh, jeg skal da helt sikkert have lavet en soundmuffler til de der så styr der. Det er da helt sikkert. Hvis vi nu lige giver den en mere. Måske. Kan vi godt gøre det? Lige prøve. Sådan der. Øj, hvor de larmer. Øj. Hvad? Har jeg ikke lavet nok? Klamt. Vi prøver bare igen. Lad os prøve at se, om det skulle være nok. Hvad er det? Burde det være? Hold den der. Hvis I ser, hvordan det ser ud. Ja, jeg hører dig. Ej, tjerne lort, mand. Smut med dig. Lad afsted. Videre. Dø. Tak. Det var da belastende, mand. Bum. Det ser da sgu da måske meget fornuftigt ud. Åh. Oh. Oh ja. Inventory mess. Dø. Hvad så? Man har sådan noget her. Det skal måske have et redstone signal. Det kan da godt tænkes. Vi prøver det. Jeg ved, at Fresco har lavet den nemlig. Man kan jo lige gå ind med den der. En af dem der. Der var du, hva? Tak. Vi skal lige prøve det her, sådan set, fordi jeg ved godt, videoen den er værd. Og hvad ved den? Ja, sådan der. Prøv nu at se der. Og så kan vi så nå ind. Genialt. Jeg tror, det er sådan, vi gør. Du kan så bare ikke komme ud. Flot tjene. Kan man lave sådan en eller anden knap? Det kan man ikke. Så må vi bare prøve her. Ikke lige til at se. Og der var knappen selvfølgelig også. Det er flot. Der. Det er klar. Sådan der. Men planen med det her, der er en masse dyr herinde. Og se sådan, prøv at få det til at ligne så meget en lade herinde, som overhovedet muligt. Selvfølgelig få bygget noget tag på. Herop. Jeg kommer op. Og den der. Så tænker jeg at bruge, jeg har lavet half slabs. Og få den igen her. Med den her, ud af basalt. Fordi det kan man kan ikke lave. I'm gonna show you. Man kan ikke lave det. Jeg kan ikke lave half slaps. Lige et øjeblik. Åh, den der. Man kan ikke lave half slaps af basalt cobblestone. Hvis du lægger mig ind i her. I en architects sawbench. Der kan du stort set lave alverdens ting her. Med railings og windows og runde. Og fuldstændig sindssygt tag. Jeg har prøvet med det der, men det blev ikke godt. Det synes jeg sgu ikke. Men, jeg vil se, om jeg godt kan finde ud af at få lavet tag her. Måske til næste episode, jeg er simpelthen elendig til det. Hvad? Og hvad så? Og hvad så? Skrid. Nå, det skal jeg da lige have fundet ud af, hvad man gør. Men det vil jeg få lavet til næste gang, og så vil jeg sige tak for, at I gad at kigge med. Hvis du synes om det, så smid for helvede gerne en like. Det er det, der kører. Det er det, der driver det hele. Næste episode, der håber jeg er blevet noget mere færdig med det her. Og jeg har en plan fra nedenunder. Der skal være noget testing facility, noget laboratorieagtigt, et eller andet. Så det er i hvert fald planen. Men smid en like, subscribe, og have det bare super fedt. Adios.